Tredje jul foran. Hej så, velkommen til. Hvad skal vi i dag, drejer? Vi skal lave Tøttegård i dag. Vi er helt færdige. Fuck, man er træt nu. Man troede ikke, det var hårdt. I got this feeling on the summer day when you were gone. I crashed my car into the bridge. I watched, I let it burn. I threw your shit into a bag and pushed it down the stairs. I crashed my car. Du har fået 2. Hvad sker der dernede? I løbet af de sidste 12. Hvad skal vi i dag, drejer? Vi skal lave Tøttegård i dag. Tøttegård? Vi er det er lidt første stop. studentertid, eller hvad? Altså, croissant her. Første stop, Sarah, shoutout. 10 ud af 10. Croissanter. Hvad hedder det der? Mimosa. Følg med for at se, hvor det går hen, og det går forhåbentlig rigtigt. Nu skal vi videre til drejer. First stop, Sarah. Andet stop. Himlen visker til mig, ikke hvad bedre, baby. Stop, det er drejer stop. Det er fucking lækkert. Vejret er lige til at dykke over. Det er helt vildt. Fløjt 2 gange ligesom lige kås. Helt stor fedt, men det var lige på. Ud og bade, lave bål, det er frisk på. Smil, Bente. Status for de 2 blondies. From another mistress. Men status er, at vi er stadigvæk hos drejermanden. Hello. Vi stemmer på pigerne. Vi har KCB på vores hold. Himlen visker til mig, ikke hvad bedre, baby. Husk at være happy. Interview. Hvordan har I det? Hvordan har I det? Det er godt. Fucking min land. Forsvinder fra mine kinder, for jeg elsker dig rigtigt. Is what you want, nah, nah. Status update. Kiss og slap, kiss og slap. Ej. Come here, rude boy, boy, can you get it up? Come here, rude boy, boy, is you big enough? Take it, yeah, baby, take it, Sådan. Så. Status, der er ikke nogen fuck status. Vi må holde. Der er ikke nogen fucking Det er tid. min bror. Status, der er ikke noget status. Nej, der er ikke noget. Status er, at vi er på vej mod næste stop. Brother. Nice, brother. 5. fucking stop, og det er andet stop. Klokken. Hvad er det? Vi lavede det med klokken før. Men gør det ikke. 5. stop. Vi er på 5. stop. 5. stop. Vi afgør, hvem der kan være dopper, og hvem der ikke kan være dopper. Og Mathilde kan bestemme ikke på YouTube. Ja, nej, du er Nej, det er godt, du prøver. Jeg prøver det vigtigste. skuespil! Hvor ligger Titanic? Næste stop, det er Eskilskov. Holdet går dernede. What the fuck? Sådan samlet en her. 6. Ja, tak! Jeg ringer lidt noget tilbage. Men here we are. De spiller fodbold derovre. Vi er helt færdige. Fuck, man er træt nu. Hej, jeg hedder Clara, og jeg tror, at Emilia, hun bliver fuldest i aften. Hej, jeg hedder Emilia, og jeg tror, at Sara bliver stivest i aften. Jeg hedder Sara, og jeg tror, at Mathilda bliver den stiveste i aften. Og kameraet med? Jeg hedder Mathilda, og jeg tror, at Drejer bliver stivest i dag. Eller Emilia, 100% også Emilia. Jeg hedder Emilia, og jeg hedder Carla. Jeg tror, at det er Drejer, der bliver stivest i aften. Jo, tak. I say hi, you say hi, we stay high, you look so pretty, yeah. I'm sweat from head to toe. I'm wet through all my clothes.